Roserne står lige der. Og hvad skal vi måtte sige til dem? At vi får nye roser i vores rosenfamilie? At der er en skøn kvinde, der står her, som har stået for det og lavet den til os? Og prøv at se, hvor vidunderligt de er, og de kan klatre. Ja, det er en klatrerose. Ja, og fortæl om, hvordan har du fundet frem til den farve? Altså den her rose, den er frugten af mange års arbejde, hvor jeg krydser mange roser med hinanden. Altså jeg tager for eksempel en rød og krydser med en lyserød, og så kommer der nogle frø, som man sår, og så selekterer man. Det tager mange år. Og så går jeg jo meget efter duft. Duft og store blomster. Romantik, rosenforædling, det er min passion. Så den er jo skabt af en passion. Mit liv er roser. Se, der er jo noget med, at man siger, at en rose er noget, der er uundværligt. Torben Tim og jeg, vi talte om det i går aftes, og så sagde hvad vil det egentlig sige, hvis vi nu siger, at vores hjerte er nødvendigt for os at have. Fordi ellers kan vi ikke trække vejret. Sådan kan man sige, at et hjerte er en rose. Så uden en rose kan vi slet ikke leve. Så det var godt, at du har lavet dem her til os. Jeg tror, det er helt rigtigt, hvad du siger. Ja, og nu skal vi give den navn. Ja. Er det ikke nu, vi skal leve? Den hedder, rosen hedder Our Last Summer. Og så det kan I jo godt synes. Our Last Summer, det gør vi dig. Den skal også have lidt ud. Ja, det skal den. Og ikke forsømme den. Our Last Summer hedder du. Man kan måske synes, at det er lidt trist. Our Last Summer. Men hvis man hvert år giver hende Our Last Summer, så bliver det jo pludselig vendt til en positiv ting. Så det er på den måde, jeg synes, I skal opfatte det, at det er gentagelsens glæde at have Our Last Summer. Tillykke med den, og tillykke til os, der har fået den. Tak. Der er altså ikke glas nok til. Siger bare. Skål, tak. Skål. Tak. Skål. Og Gita, så vil jeg sige, at jeg er meget taknemmelig over, at det var netop dig, der skulle døbe Our Last Summer. Du elsker roser. Ja, det gør jeg. Ja. Men roser det er næsten mere end kærlighed. Det går jo over til at blive en videnskab, som kan præge en hel familie og en hel slægt. Både på den gode og den dårlige måde. Hvis ikke man er med i kærligheden, så kan man føle sig vældig udenfor. Men er man inde i den passion, som hedder rosen, så er man inde i en meget stor familie. Bare prøv at se på os alle sammen her. Og det er ikke det dårligste, man har. Så skål igen på Our Last Summer. Skål. Skål. Ja. Hvad siger du? Nej, fordi hvad skal vi nu gøre? Hvad siger jeg med det? Jamen altså, så tak for jeres tid. Og det er godt, at vi har en hund med her. Og vi ses igen hele tiden. Og i hvert fald om en time. Vil du ikke sige det? Gensyn. Tak.